Jamen, jeg vil først sige tak, fordi vi må komme i dag og fortælle om Fonden for Entreprenørskab, Young Enterprise. Og jeg ved, at det er nok ikke alle, der kan forstå så godt dansk, så jeg skal prøve at tale tydeligt og langsomt. Men jeg hedder som sagt Nikolaj. Jeg er projektleder i Fonden for Entreprenørskab i det team, der har med grundskolerne at gøre. Camilla? Ja, jeg hedder Camilla, og jeg er også projektleder, men jeg arbejder med ungdomsuddannelserne, det vil sige gymnasierne og det vi kalder erhvervsuddannelserne i Danmark. Ja. Fonden for Entreprenørskab, Young Enterprise, er jo et privat-offentligt samarbejde. Det er en erhvervsdrivende fond, som er støttet af 4 ministerier i et ministerielt partnerskab. Og det er Ministeriet for Forskning, Innovation, Videregående Uddannelse, samt vores Kulturministerie og Ministeriet for Børn og Undervisning, samt Erhvervs- og Vækstministeriet. De 4 ministerier er gået sammen om en samlet strategi for det danske entreprenørskabsundervisningsområde. Men udover det, så har vi så en række private sponsorer, som går ind og støtter os både med penge, men også med at være behjælpelige med at stille medarbejdere til rådighed, låne os lokaler, når vi skal holde konkurrencer og lignende. Fonden, som vi kalder den i daglig tale, er ikke så gammel. Den er stiftet for lidt over 2 år siden, 1. januar 2010. Og den er som sagt som et led i den daværende regeringsstrategi omkring entreprenørskabsundervisning i uddannelsessektoren. Men før det er jo ikke sådan, at Danmark var totalt et uland inden for entreprenørskab inden 2010. Så før 2010 var der selvfølgelig også nogle fonde, der arbejdede med entreprenørskab. Det var blandt andet den fond, jeg kom fra, som hed Selvstændighedsfonden, og Young Enterprise, som blev slået sammen med noget, der hed Øresund Entrepreneurship Academy. Og der samlede man ligesom alle de kræfter, der var lige fra grundskolen op til universitetsniveau i en fond, der skulle arbejde med entreprenørskab. Ja, jeg har fortalt lidt om, at de aktiviteter, vi har, de retter sig også lige fra de allermindste elever, når de begynder i det, vi kalder 0. klasse, og til at vi kommer op på universitetsniveau. Til daglig der har vi et lille motto om, at vi arbejder med entreprenørskab fra ABC til PhD. Så det er hele vejen igennem. Ja, og som Nikolaj sagde, så er vi en del af det, der hedder Young Enterprise, som er en del af det, der hedder Junior Achievement, som er en verdensomspændende organisation. Før der blev der nævnt Ung Foretagsomhed her i Sverige, som også er en del af Young Enterprise. Og det vi gør der, det handler meget om at få eleverne ud og mødes med andre elever, typisk i Europa arbejder vi meget. Og lære hinanden og se, hvordan gør de det andre steder. Hvad kan vi tage med hjem her, og omvendt også, hvad kan de lære os. Så der er sådan en international vinkel på det også. Og det er primært grundskole og ungdomsuddannelse, der er med. Vores vision. Visionen for fonden, det er jo, at
Danmark skal være mere konkurrencedygtig. Man skal påvirke de her interesser inden for iværksætteri og innovation, idégenerering. Og det gør vi jo primært gennem en indsats i skolesektoren. Det er jo sådan lidt mantraet bag hele det her, det er jo, at vi lever jo i en del af verden, hvor det er, at det vi i fremtiden skal leve af, det er mere de tanker, vores hoveder kan generere, end måske det håndværk, vores hænder kan lave. Det er jo også nogle udfordringer, som man nok også har set i Sverige, hvor produktionsvirksomheder lukker og flytter østpå med produktionen. Så hele mantraet bag fonden er at uddanne de unge mennesker til at være villige til at turde bruge den kreativitet, som vi alle sammen et eller andet sted besidder. Så det er at pire til vores virkelyst, vores lyst til at udforske nye idéer, nye måder at gøre tingene på, som vi prøver at arbejde med. Som Nikolaj siger, så er målet selvfølgelig, at eleverne skal blive mere entreprenante, og de skal ture og få de gode idéer, og de skal ture og reagere på dem og gøre noget ved det. Og det betyder både, at enten de kan starte egen virksomhed, fordi det vil skabe vækst, og vi har hørt utrolig meget om den økonomiske krise. Kan I høre, hvad jeg siger overhovedet? Ja. De skal starte egen virksomhed, men det er jo selvfølgelig, som der blev sagt før, det er ikke alle, der skal være entreprenører. Så vi skal også lære dem at blive intraprenører, det vil sige, når man kommer ud og arbejder i en virksomhed, så skal man stadig kunne se, vi gør noget her, men vi kan faktisk gøre det bedre. Hvis vi nu lige ændrer her og her og her, så kunne det være, at det bliver meget bedre eller meget nemmere. Så det handler både om, at de skal skabe egne virksomheder, men også udvikle i de virksomheder, de bliver ansat. Og med det, så kommer vi jo sådan set ind til det næste, som jo er vores mission. Og det er jo den måde, som vi skal arbejde på i uddannelsessektoren. At vi vil gerne have, at der bliver skabt flere uddannelsestilbud i samarbejde med uddannelsesinstitutioner, hvor det er, at man går ind og arbejder mere målrettet med entreprenørskab. Jeg kan sige lidt om, i grundskolen, der bruger vi også entreprenørskab og begrebet iværksætteri, men det er ikke den danske folkeskoles opgave at uddanne til iværksættere. Så for at det måske kunne blive mere spiseligt sådan, for lærerne, så bruger vi et ord for tagsomhed. Det, at man skal være en kreativ og en aktiv medspiller i ens lokalsamfund, er også entreprenørskab. Men der kalder vi det så også foretagsomhed. Det har lidt med, at der er nogle lærere, der bedre kan forholde sig til, at de skal ud og være foretagsomme end entreprenørielle, som er et svært ord, også på dansk. Definitionen. Der er rigtig mange måder at snakke om entreprenørskab på, og rigtig mange måder at definere det på. Men vi, for at have en fælles forståelse, når vi taler med alle vores samarbejdspartnere, så er vi kommet frem til den her definition. Og det er, at entreprenørskab er, når der bliver handlet på mulighederne i gode idéer, og de bliver omsat til værdi for andre. Og det er værdi både økonomisk, kulturelt og socialt. Og det vil sige, at det er en meget, meget bred definition, men det gør også, at de uddannelser, som nødvendigvis arbejder med økonomi og det at skabe profit, for nogle af det meget fyord, de kan også se sig selv, fordi man kan godt skabe noget social værdi eller noget kulturelt værdi. Ja, netop social entreprenørskab er noget, vi har haft meget fokus på. Det her med at gøre noget, som hjælper andre, til gavn for andre.
entreprenørskab er jo også blevet en del af eller en del, som skal undervises i på skoler, der uddanner de mennesker, der hjælper handicappede. Så det har jo også noget at gøre med, hvordan kan de i deres hverdag gøre en forskel for de mennesker, som er ældre eller handicappede. Og på den måde, der skaber det en værdi for de her ældre og de her handicappede, som man måske ikke kan måle i kroner og øre, men i livsglæde. Og det er også en vigtig del af vores entreprenørskab.